Altså jeg mener, at EU er en rigtig, rigtig god ting for fællesskabet, men også for mulighederne for at skabe vækst, for at handle med hinanden, for at vi kan få billigere ting i butikkerne, for at vi kan rejse billigere. Der er ikke nogen grænser, hvor vi skal vise pas og andre besværlige ting. Og så, jeg ved godt, at Danmark ikke er med i euroen, men at andre lande kan handle med hinanden med den samme valuta, og der giver ligesom mulighed for, at sådan nogle elever som jer kan komme og læse gratis i de andre EU-lande, og på den måde kan man får lettere adgang til forskellige kulturer og forskellige fordele, som EU giver. Jeg synes grundlæggende, at EU er et rigtig kedeligt projekt, fordi at det bygger på nogle udemokratiske værdier, hvor man først og fremmest fokuserer på, at virksomhederne skal have gode vilkår, men at man ikke er så optaget af, at vi som borgere skal have mulighed for at få indflydelse på beslutningerne. Derfor så synes jeg, at mange af beslutningerne i EU bliver enormt udemokratiske, og det er rigtig svært for os, hvis der sker noget i Bruxelles, som vi er modstandere af, så det er rigtig svært at blive hørt. Det er også rigtig svært, hvis der er noget, vi godt kunne tænke os blev bedre, hvis vi vil have nogle ændringer. Så er der ikke ligesom nogen, vi kan ringe til. Hvor man kan sige, at hvis Folketinget for eksempel træffer nogle beslutninger, så har vi faktisk mulighed for at få indflydelse. Det kan godt være, at vi ikke alle sammen kender en politiker i Folketinget, men vi ved i hvert fald et sted, hvor vi kunne ringe hen og sige, har I tænkt på det her? Altså det her, det er virkelig vigtigt. Det her betyder rigtig meget. Og derfor så synes jeg, det er vigtigt, at vi får flyttet beslutningerne tilbage, så vi har mulighed for at få indflydelse på det. Ja, altså jeg synes, det er vigtigt for at ligesom for fællesskabet til at fungere, synes jeg, det er vigtigt, at EU ikke kun fokuserer på økonomisk krise, på bankpakker, på budget. Jeg synes, det er vigtigt, at man også fokuserer på de mennesker, som bor i EU. Det er vigtigt, at man sørger for, at de fælles værdier og kultur, der er i EU, det ligesom bliver en del af systemet, sådan at det ikke kun handler om økonomisk krise, men lige så meget de mennesker. Hvordan får man folk til at deltage aktivt i civilsamfundet? Hvordan får man folk til at udveksle idéer og sådan en kulturel forståelse? Der synes jeg, at EU er en rigtig, rigtig god platform, fordi man har tendens til at, når det går dårligt, som det gør nu, så har man tendens til at kunne se indad, og hvad kan vi gøre for danske arbejdspladser, hvad kan vi gøre sådan for, at Danmark kommer ud af krisen. Men i stedet synes jeg, at man skal gøre sådan, hvad kan vi gøre for, at hele fællesskabet hjælpes ad med at komme ud af krisen. Og der synes jeg, det er vigtigt, at man netop fokuserer på fællesskabet og ikke kun på enkelte lande. Altså man kan sige, at EU bygger jo på de her værdier, som primært handler om, at man skal have fri bevægelighed af virksomhed eller af arbejdskraft og af varer. Og man kan sige, at det fællesskab er jo også et slags fællesskab. Det er bare ikke et fællesskab, jeg synes er så sympatisk. Den måde, man jo så holder sammen på det er, at man har opstillet en masse lovgivning, man har opstillet en masse traktater, som de forskellige lande de skal overholde. Og hvis ikke man gør, som der står i traktaterne, så kan man komme fra EU-domstolen, så kan man i sidste ende få en bøde. Så man kan sige, at man har jo nogle redskaber til at sikre, at man følger de regler, som man opsætter i det her fællesskab. Så jeg synes ikke, at det er EU's skyld, hvis der er splid mellem landene. Det er jo tit sådan, at når der er krise, så bliver man sin egen nærmest. Det vil sige, så fejrer man hurtigst for egen dør, og man tænker mest på, hvordan man sådan selv overlever en krise. Så jeg tror til gengæld, at hvis vi ikke havde haft EU, tror jeg, det ville have været meget værre, fordi EU gør trods alt, at vi har noget fælles omfordeling, som vi skal være en del af, og vi har en fælles politik, som vi skal være en del af og have indflydelse. Hvis vi ikke havde haft det, så havde det jo betydet, at man havde devalueret sin valuta, man ikke gad at handle med andre lande, man ville sikre job i sit eget land og ikke gad at handle. Så derfor synes jeg, at med EU forøges fællesskabsfølelsen, og sådan, EU ligesom understreger, at vi er fælles om noget, i stedet for, at alle lande stod for sig selv. Så jeg synes helt sikkert, at EU gør mere for fællesskabet og er godt for fællesskabet. Og man har det også hele tiden i baghovedet, at man ikke er sådan en ene nation om det. Så jeg synes helt sikkert, at uden EU havde det været værre. Så tror jeg ikke, der havde været sådan et fælles Europa. Hvis man kigger på det i forhold til EU-lederne, i forhold til toppen i de forskellige lande, så er det klart, at så er EU jo på en eller anden måde med til at skabe et fællesskab. De tager ned, lige nu er vores statsminister for eksempel i Bruxelles, holder nogle møder. Vi ved ikke rigtigt, hvad der foregår, men et eller andet foregår der derinde. Det er klart, de opbygger jo et fællesskab internt mellem de forskellige ministre og de forskellige topembedsfolk. Man kan sige, at imellem befolkningerne, så er problemet med EU, at man blandt andet gennemtvinger nogle voldsomme økonomiske nedskæringer,
som faktisk har rigtig stor betydning for befolkningen. Og der kan vi se, f.eks. i Grækenland og Tyskland, at grækerne er blevet rigtig sure på tyskerne, tyskerne er blevet rigtig sure på grækerne, fordi de har en oplevelse af, at der er nogle andre, der kommer og siger til dem, at de for eksempel skal have dårligere løn, eller der er nogle andre, der kommer og forringer deres levevilkår. I min optik så er det det forkerte sted, man angriber. Det er forkert, den almindelige græker siger, det er den almindelige tyskers skyld. Men jeg synes, det er logisk, at når man oplever, at der kommer nogen udefra og presser en og siger, nu skal I altså lave alt det her om, der kommer voldsom arbejdsløshed, så er det naturligt, at man retter kritikken et eller andet sted hen. Der vil jeg ønske, at befolkningerne i EU var bedre til at rette kritikken mod EU som system, i stedet for at rette det mod de enkelte borgergrupper. Men der kan ikke være nogen tvivl om, at i dag er der markant mere splid imellem borgerne i EU, end der har været for eksempel 20 år siden.